50 meter trillebørstafet. Man skal danne hold på 4 personer. Derefter skal man dele holdet i 2 par, og partnerne skal være cirka lige høje. Der bliver ikke kategoriseret efter højde. Den første person skal være trillebøren de første 12,5 meter, og den anden skal være trillebøren de sidste 12,5 meter. Når første par har gennemført deres distance, må det andet par begynde at trilleburere samme distance tilbage, hvor de også skal skifte roller halvvejs igennem. På den måde får holdet i fællesskab tilbagelagt de 50 meter. Under de 12,5 meter, hvor man er trillebør, er det kun ens håndflade, der må røre jorden. Bliver det bedømt, at man har rørt jorden med mere end ens håndflader, så må man op igen i trillebørstilling, og trillebørsholderen skal føre trillebørens ben en hel gang rundt, altså 365 grader. Hvis dette ikke lykkes, må man færdiggøre sin omgang om sig selv, og derefter række hånden op, så dommeren kan tillægge 10 sekunder til holdets samlede tid. Derefter kan man fortsætte på sin distance. Man skal konkurrere 2 hold ad gangen, og dagens vinder bliver det hold, der hurtigst får gennemført distancen.